Samarbejde og god adfærd, det øger trivsel. Trivsel, det skaber arbejdsglæde, og arbejdsglæde, det reducerer sygefravær. Kommer det som en overraskelse? Hvad gør du for at løfte glæden ved arbejdet? Møder du også lortedagen en gang imellem? Hvem er det egentlig, der har ansvaret for arbejdsglæden? Er det din leder? Er det dine kolleger? Eller er det dig? Du er faktisk klogere, når du er glad. Hilser du overhovedet på dine kolleger? Hvad vil det betyde for dig og dine kolleger med mere eller mindre arbejdsglæde? Kender du egentlig dine kolleger? I tale eller I heller ikke arbejdsglæde? Jeg kan heldigvis fortælle jer, at vi selv kan lægge en indsats og gøre noget ved arbejdsglæden. Og bare roligt, I behøver ikke synge gospel med armen over hovedet. Det her foredrag, det er for jer, der gerne vil have en fælles reference for arbejdsglæde. Nogle redskaber til at justere det med. En tilgang til at kunne løfte energi, når man måske møder lortedagen som dagens udgangspunkt. I gennemsnit, der bruger vi 25% af ugen på vores arbejde. Det er meget. Lad os løfte indsatsen i hverdagen og skabe en bedre arbejdsglæde, i stedet for at hver enkelt eller hele holdet bliver sat af feltet.